الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا محمدًا عبده وحبيبه ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد إن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وكل محدثة بدعة وكل وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار اتقوا الله يا عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون Al taknemmelighed er til Allah subhanahu wa ta'ala. Vi lovpriser Allah med vores mest oprigtige hjerte, fordi ingen anden er værdig til lovprisning, undtagen Allah. Og vi beder om fred og velsignelse for hans elskede profet, vores eksempel til efterfølgelse, profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, og vi beder om fred og velsignelse for alle de profeter, der er gået forud for ham. Vi lovpriser Allah, og vi takker ham, og vi vender os til Allah med alle vores behov, og vi søger tilflugt hos ham fra vores egoisme og dårlige handlinger. Ærede brødre og søstre i islam. Først og fremmest Ramadan Karim, Ramadan Mubarak, må Allah velsigne denne måned for os alle sammen og give os mulighed for at drage nytte maksimalt, inshallah. Allah subhanahu wa ta'ala siger i Koranen i Surah Al-Baqarah, ayah 183-185. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير له وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون Vers, som jeg lige læste op, så siger Allah subhanahu wa ta'ala i en tilnærmelsesvis oversættelse til det danske sprog. I Allahs navn, den nåede i den barmhjertige, og i troende. Fasten er foreskrevet jer, ligesom det blev foreskrevet dem, som var før jer, for at I måtte blive gudfrygtige. Bestemt antal dage, men hvis nogen af jer er syg eller på rejse, så skal der fastes samme antal af andre dage, som man ikke har kunnet faste i ramadanen. Og for dem, der kan faste, men med besvær, er båden at føde en hjælpeløs, og den, der frivilligt gør godt, så er det bedst for ham selv, og at I faster er bedre for jer, hvis I vidste det. Måneden ramadan er den, i hvilken Koranen blev åbenbaret som retledning for menneskeheden, og med klare beviser på retledningen, og at den er den bog, der sondrer mellem sandt og falsk. Derfor skal den, som er vidne til denne måned, faste i den.
Men den, som er syg eller på rejse, skal faste det samme antal af andre dage. Allah ønsker at gøre det let for jer, og ønsker ikke at gøre det besværligt for jer, og at de fuldender antallet af fastedage, og at de lovpriser Allah, fordi han har retledt jer, og at I må blive taknemmelige. Sadaqallahul azim. Hvorfor faster vi så, når vi læser disse ayat, disse vers fra Koranen? Så er der i hvert fald en meget klar begrundelse, Allah subhanahu wa ta'ala kommer med efter det første vers, jeg læste op, eller i forbindelse med det, i slutningen af det første vers, jeg læste op. Han siger, la'allakum tattaqun. Så I kan have ærefrygt for Allah. Så kan man spørge sig selv, har vi ikke ærefrygt for Allah, når det ikke er Ramadan? Det har vi, inshallah. Det har vi, om Allah vil. Men Ramadan er en træningsmåned. Man har det af og til i forskellige institutioner, forskellige grupper og sammenhænge. Så har man en praksis, der går ud på, at i en bestemt fase, et forløb, en gang om året, en gang hvert andet år, en gang hver femte år, der har man en praksis med, at man siger, nu skal vores medarbejdere, nu skal vores medlemmer, de skal rystes sammen, de skal forstå nogle praksiser lidt bedre, og forstå dybden af den, forstå formålet med den, tale om, hvorfor vi gør det her, og forstå, altså reflektere over, hvorfor vi har nogle regler, hvorfor vi har nogle visioner, nogle værdier. Og denne praksis, den ser vi i samfundet, både i vores samfund og i mange andre samfund, en meget universel måde at omorganisere eller få mulighed for at gentænke en praksis, og hvorfor man gør den, hvorfor man praktiserer den her praksis. Og i forbindelse med Ramadan, så ser vi, at mange af de praksiser, som er forbundet med Ramadan, blandt andet det vigtigste, det er fasten, og det er jo det, som er gengående tema i de tre vers, som jeg læste op her. Og det er, at fasten indgår som et meget vigtigt instrument, værktøj, i vores styrkelse, ja, den styrkelse af vores forhold til Allah subhanahu wa ta'ala, der ligger i Ramadan måneden. Der findes også andre værktøjer, og det er blandt andet, at vi samles i forbindelse med aftenbønderne, tarawih, og dermed skaber en fællesskabsånd blandt de troende. Og når vi ser tilbage igen på de her vers, hvad ønsker Allah subhanahu wa ta'ala af os i forbindelse med fasten? I den sidste del af det tredje vers, jeg læste op, så siger Allah subhanahu wa ta'ala, at vi fuldender antallet af fastedage. Han ønsker, at i tilfælde af, at vi i nogle af dagene ikke har mulighed for at faste eller komme til at bryde vores faste, så fuldender vi det antal dage, således at det ikke bliver sådan, at det bliver sådan en halv ramadan, man holder. Ramadan måneden bliver holdt under alle omstændigheder. Og det er det, som Allah ønsker os. Det er det første, han nævner. Før han nævner det her, så nævner han, at han ikke ønsker, at det skal være svært for os. Han ønsker, at det skal være nemt for os. Og så nævner han, at han ønsker, at vi lovpriser Allah, fordi han har retledt os. Fordi han har retledt os. Betydningen af retledning, det er alt eller intet. Hvis ikke Allah havde retledt os, så ville vi ikke have været i det her lokale, men måske et andet sted, som intet havde med Allahs navn at gøre, og hans velsignelser at gøre, hvor man var opmærksom på de velsignelser og de gaver, Allah har forsynet os med. Så det vil sige, når alt kommer til alt, så er det Allahs retledning, som har en betydning for os. Vi kan takke for mange andre fysiske gaver, Allah har forsynet os med. Vi takker Allah for det helbred, han har givet os. Vi kan takke Allah for den familie, han har givet os. Vi kan takke Allah for den rizq, de forsyninger, han forsynet os med, så vi ikke lever i fattigdom. Vi kan takke Allah for, at vejret er godt, at vi ikke lever i nogle forfærdelige vilkår, hvor der er tørke, og hvor der er mange ting, der mangler. Vi kan takke Allah for alle de her ting, men når alt kommer til alt,
Så det vigtigste, vi kan takke Allah for, det er, at han har retledt os. Hidayah. Det er den største gave. Og det er derfor det eneste, Allah nævner i denne ayah, når han siger, han ønsker, at vi lovpriser ham, fordi han har retledt os. At det her meget essentielle spørgsmål er blevet kernen i Ramadan. Han ønsker, at vi lovpriser ham. Og det gør vi ikke bare med vores mund ved at sige det, at vi lovpriser ham. Men vi gør det blandt andet ved at ydmyge os selv i forhold til ydmyge den forstand, at vi ikke spiser og ikke drikker. Og når vi ikke spiser og når vi ikke drikker og gør brug af andre nydelsesmuligheder, hvad er det så, vi ikke gør? Eller hvad er det så, vi egentlig gør? Det vi gør, det er, at vi forstår værdien af det, som vi normalt tager for givet. Når man har varmt vejr, så er der nogle gange, vi hører, at der er nogen, der tænker, nogle gange tænker, og andre gange højlydt fortæller, at givet det havde været lidt køligere, eller givet det havde været koldt. Fordi nu det kunne jeg godt have, altså folk, der lever i meget, meget varme lande, forstår værdien af, eller tror, at koldt vejr er noget, som de kunne have måske gavn af, fordi det er måske meget varmt. Eller omvendt, hvis det er os, der rejser til varme lande, så kan det være, at vi nogle gange tænker, at det er for varmt. Vi kunne godt tænke os, at det skulle være mere koldt, mere køligt osv. Og omvendt, så når man forstår værdien af, når man gennemlever tørst og sult, og manglen af, når kroppen skriger efter føde og næring, så forstår vi, jamen det har en værdi, det at drikke og spise. Det er ikke noget, vi normalt tænker på. Når det ikke er Ramadan, så går vi mere op i, hvilken ret vi skal spise. Hvor skal vi spise? Hvilken restaurant er den bedste? Skal vi spise hjemme, eller skal vi spise ude? Det er nogle andre former for ting, vi spekulerer i og over. Men når det er Ramadan, så er det bare spørgsmålet om, hvis jeg bare kan få noget at spise. Fordi det er jo lige præcis den måde, fattige mennesker også har det på. Hvis jeg bare havde noget at spise og noget at drikke. Fordi det er jo lige meget, hvilken kvalitet og hvilket mærke vi snakker om. Hvilken restaurant man spiser hos. Ikke også? Hvilken kulturel tilberedt mad, der taler om. Men det, vi forstår til fulde værdien af Allahs forsyninger. Men midt i alt det her, så skal vi ikke glemme, at hidayah er den vigtigste. Og det er det, Allah subhanahu wa ta'ala faktisk prøver at skabe en opmærksomhed hos os for i denne ayah. Fordi når vi faster, så skulle man måske tro, at det var værdien af mad og drikke, som Allah subhanahu wa ta'ala taler om. Men han fortæller os om, at vi skal huske, at det er faktisk hidayah, fordi han har retledt os, at vi skal lovprise ham. Vi skal ikke kun lovprise ham, fordi han har givet os vand og drikke og spise og føde. Han prøver at skabe den her forståelse hos os, om at det er det, at han har ønsket, at vi skulle finde retledning, at vi skulle være muslimer og mu'minun. Det er det, som har en værdi. Det er det, vi skal takke ham for. Azza wa Jal. Så hvilken betydning har Ramadan for Allahs intelligente skabninger, som er efterkommere af Adam og Eva? Muligheden for styrkelsen mellem Allah og mennesket. Styrkelsen af forholdet mellem Allah og mennesket. Så denne træningsmåned, den har altså disse indbyggede mekanismer, som Allah subhanahu wa ta'ala har givet os som en gave. Ligesom salat er en gave, når vi beder til Allah subhanahu wa ta'ala, så er det en pakke. Der er nogle bestemte elementer, der indgår i bønnen, som ikke kan rykkes ved. Ligesom man starter en maskine ved at trykke på en startknap, og så kører maskinen indtil den har gjort det, den skal gøre, og så slutter den selv. Vi er i den forbindelse. Vi får mulighed for at sige Allahu Akbar. Og så starter vi med at lovprise Allah subhanahu wa ta'ala. Det er nogle værktøjer, Allah subhanahu wa ta'ala har givet os. Det er nogle lovprisninger, som vi fremsiger. Og vi bliver ved med at sige det samme. Vi laver sajda to gange, hver gang vi er nede. Der er nogle bestemte visdom i, hvorfor vi beder på den måde, vi gør. Fordi
at Allah subhanahu wa ta'ala skabe en forandring hos os, og skabe en stærkere tilknytning og stærkere ydmyghedsoplevelse, når vi står foran Allah subhanahu wa ta'ala. Det er salat, det er et værktøj. Og i løbet af året, så har vi nogle forskellige ting, som vi, altså i Ramadan måned, der er det bare simpelthen den største træningsperiode i løbet af et år, ikke? Det er 30 dages øvelse. Således at de 11 dage, det 30 måned, efter de 30 dage i den her ene måned, så kommer der 11 måneder, hvor vi ikke skal gøre de ting, som vi gør nu, det vil sige faste fra daggry til solnedgang, men hvor vi så til gengæld forhåbentlig har fået en del styrke og en del gentagelseserfaring. Det, at man gentager noget godt flere gange i løbet af en måned, har forhåbentlig mulighed for at gøre en indflydelse gældende i forhold til vores vaner. Så vores vaner bliver farvet, vores vaner bliver præget af de gode og de fornuftige og de gudsbevidsthedsskabende praksiser, som vi opnår igennem Ramadan måneden. Der er nogle fordele ved Ramadan, som er helt konkret, som vi selvfølgelig også skal nævne her. Selvdisciplin. Vi opnår selvdisciplin. Det gør vi, fordi at der ikke er nogen, for det første, der holder øje med, om vi faster eller ej. Vi gør det kun, fordi vi selv ønsker at gøre det. Vi har den her opfattelse af, det her, det er vigtigt for mig. Jeg skal ikke stå og... Der skal ikke være vidner på, at jeg ikke spiser og drikker. Det er noget, jeg ved, at jeg ikke gør. Og når jeg mærker sulten og tørsten i min mave og min tunge, så ved jeg, at det er kun mig selv, der er årsag til, at jeg er i den tilstand. Det vil sige, at der er ikke nogen, der har tvunget mig til at være sulten og tørstig. Jeg sidder ikke i et fængsel, hvor jeg bliver tvunget til det. Jeg gør det af min egen fri vilje. Det er noget, der skaber selvdisciplin. Og den selvdisciplin, vi opnår, hvad det angår, kan være hjælpe os med at opnå selvdisciplin i forhold til andre områder også. Både inde i Ramadan og uden for Ramadan. I Ramadan, der kan vi opnå selvdisciplin i forhold til, vi skal ikke bagtale folk. Vi skal ikke lyve. Det skal vi heller ikke på andre tidspunkter, men i Ramadan, der er det bare fuldstændig, totalt udelukket. Så der er fokus på det. Jeg skal passe på. Jeg må ikke indgå i skænderier og diskussioner med mennesker. Hvis nogen prøver at provokere mig til at blive hisse mig op og blive vred og så videre, så siger profeten alaihi salatu wa salam, du skal sige, jeg faster, og så forlade scenen. Det er sådan meget, meget praktiske vejledninger, som Allah subhanahu wa ta'ala og hans sendebud har forsynet os med i forbindelse med denne måned, således at selvdisciplinen kommer i fokus og selvkontrollen. En anden fordel ved Ramadan, det er empati. Evnen til at leve sig ind i andres situation. For når vi ved, hvordan det er at være i den her tilstand, vi er i, når vi faster, tør mund og tom mave, der skriger efter næring, så ved vi, hvordan det er. Eller så har vi en idé om, en tilnærmelsesvidé om, vi ved det ikke, men vi har en idé om, hvordan det må være hos de, der virkelig er fattige og svært ved at finde føde og drikke. Fordi vi kan ikke føle det, de føler. For de er konstant i den tilstand. Det er meget sjældent, de får spise og drikke. Vi ved, at når dagen er omme, så spiser vi. Og vi spiser ikke bare, vi spiser virkelig for alvor. Ikke? Er det ikke det, vi gør alle sammen? Det fleste af os, det gør vi. Der er store, store middag, der venter på os. Ikke? Man gør ekstra ud af det. Ekstra meget ud af at forsyne bordene med mad og drikke. Jeg skal ikke gøre mig til dommer over, om det er godt eller forkert. Det er bare, jeg må konstatere, det gør de fleste muslimer. Og når vi ved, at det er sådan, Ramadan generelt i muslimske kulturer er indrettet, så skal man så huske, at det er altså en meget lille brøkdel af, hvad rigtige, fattige og tørstige og sultne mennesker oplever, at vi overhovedet får mulighed for at komme i nærheden af at føle. Men det giver os muligheden for, i den her meget begrænsede omfang, at forstå lidt, hvordan de har det.
og det kan være med til at hjælpe os med at være mere gavmilde og mere åbne for at støtte dem, der har brug for den støtte, de egentlig har krav på som mennesker og som muslimer. En tredje fordel, ydmyghed. Hvis man er sulten, hvis man er tørstig, så ved man også, at man er ikke den sejeste mand eller kvinde i verden. Man kan føle noget, der mangler. Ikke? Og man ved, at uden at man spiser og drikker, så er man ikke den man plejer at være. Ikke? Der mangler et eller andet. Man føler sig lidt halvsyg. Ikke? Og det er en fordel. Det er en fordel. Fordi det er en måde at justere på vores selvsikkerhed og på vores nogle gange, for nogle af os, for måske mange af os, af og til kan vi måske føle den her arrogance i os, at ingen skal fortælle mig, hvad jeg skal gøre eller hvad jeg skal mene, for jeg ved bedst og hvad jeg kan bedst. Men når man er sulten, ikke også, og tørstig, så bliver man knækket lidt. Det er en snaps, der kan være med til at få sådan lidt en reality check. Ikke? Okay. Jeg har det lidt anderledes nu, end hvad jeg normalt har. Så det er med til at skabe opmærksomhed omkring, jeg er afhængig af noget, der er større end mig. Og hvem er den, der er større end jeg? Det er Allah, subhanahu wa ta'ala. Uden ham ville jeg ikke betyde noget som helst. Forbedring hvert år, det er en fjerde fordel, jeg kan nævne her. Vi forbedrer os gradvist, trin for trin, fra hver ramadan, fra ramadan til ramadan. Så ramadan er ikke ensbetydende med, at når jeg er færdig, når jeg er gennemgået en hel måned med faste og masser af tilbedelse, tarawih og læsning af Koranen osv., så når jeg er kommet på en anden ende, så er jeg en perfekt muslim. Jeg laver ikke fejl. Jeg synder ikke mere. Inshallah, givet det bare sådan. Men vi skal bare se virkeligheden i øjnene. Sådan er det ikke. Og sådan er det egentlig heller ikke ment, at det skal være. Vi er for det første ikke skabt som perfekte mennesker. Vi er skabt som de mennesker, vi nu er skabt som. Vi har den her nafs i os, og vores opgave er at prøve at tæmme den. Og Ramadan måned er en rigtig god lejlighed, faktisk den bedste lejlighed, at få mulighed for at tæmme vores nafs. Og så det vil sige, hvis vi formår at forbedre os selv på nogle områder og få nogle gode vaner, fornuftige, sunde vaner i forbindelse med Ramadan. Denne i år, så vil den kunne vare ved i nogle af de kommende måneder. Og så til næste år er der forhåbentlig lidt færre fejl og mangler. Ting, som vi selv ved og bebrejder os selv for, gør, at vi gør forkert. Dem er der forhåbentlig nogle færre af. Og på den måde vil vi hvert år, for hvert år, der går, opleve, at Ramadan bliver en måned, hvor vi renser os selv mere og mere for de handlinger, som vi normalt ikke er så stolte af og tilfredse med. Ramadan måned er Koranens måned. Det er den måned, som vi læste i de vers, vi læste lige før. Det er den måned, hvor Koranen er blevet åbenbaret. Profeten Sid alaihi salatu wassalam, så genlæste profeten alaihi salatu wassalam hele Koranen i forbindelse med tarawih-bønnen. Det er den sunna, som den dag i dag bliver praktiseret i mange moskéer. Det er ikke alle moskéer, der praktiserer den. Nogle af moskéerne vælger at læse nogle kortere surer eller nogle vers fra Koranen ved hver rakah. Men mange moskéer ser vi, at der har man den her Khatmul Qur'an, det hele Koranen, der fra ende til anden bliver læst fra den første dag til den sidste i Ramadan. Og der skal være fokus på Koranen. Både fordi det bliver læst op i moskéerne, men vi skal også prøve individuelt, efter bedste evne, at læse fra den. Hvis vi ikke har lært at læse i Koranen på arabisk, så er det måske tidspunktet, hvor man finder nogen, der kan hjælpe en med at lære at læse det, så man går i gang med at lære at læse det. Hvis det heller ikke er muligt, og man ikke har kunnet finde en lærer, der kan lære en at læse i arabisk på arabisk, Koranens originale sprog, jamen så kan man
prøver at læse i en oversættelse af Koranen. Således at man forstår, man kobler sig til Koranen. Det handler om at koble sig til Koranen. Og hvis man kan arabisk, så gør man det på det sprog, man nu kan arabisk. Man læser den fra den arabiske tekst og forstår den. Og hvis man ikke kan det, så er det altid en rigtig god ting også at vide, hvad der egentlig er i Koranen. Og forstå dybden og nuancerne i den, i de budskab, der bliver leveret. Og så endelig fællesskabet. Fællesskabet, som jeg også nævnte før, bliver styrket i forbindelse med Ramadan. Fordi vi faster alene, men vi bryder vores faste generelt, når vi er sammen med andre. Vi skal opsøge muligheden for det, for at bryde fasten sammen med andre. Vi skal bede vores bønner i tarawih-bønner sammen i moskéerne så vidt muligt. Når vi betaler fidya, de er også, det er ikke alle, der kan faste. Det er ikke alle, der kan faste af forskellige grunde. På grund af sygdom, på grund af graviditet, på grund af andre ting. Men dem, der har sådan permanent sygdom, som ikke kan for eksempel faste, de betaler fidya. Det er et beløb svarende til mellem 1.000 og 1.500 kroner, som går til fattige mennesker. Det beløb, det skal gå til folk, der er i nød. Så der tænker vi på andre end os. Det er fællesskabet igen. Kafara, folk som er kommet til at bryde deres faste ved en fejl, men hvor de så skylder en stor 61-dages faste, eller at de skal betale til fattige mennesker. Jamen igen, det kommer kollektivet, fællesskabet til gavn. Betaling af fitr, det hedder Eid al-Fitr, når vi skal slutte Ramadan. Og det er jo egentlig, når vi taler om fitr, det er et beløb, der skal betales i forbindelse med Ramadan, i løbet af Ramadan. Det skal ikke vente til Eid, helst ikke. Men det skal i hvert fald betales senest, inden Eid-bønnen bliver bedt. Det her beløb, som ikke er særligt stort beløb, det skal også betales. Til hvad? Ikke til familiemedlemmer nødvendigvis, vel? Men til dem, der har brug for det. Så igen fællesskabet, vi taler om. Og betaling af zakat. Der er mange, der vælger at betale deres zakat i Ramadan måned, hvilket er en fornuftig ting at gøre. For der er fokus på dem, der har brug for hjælp. I Osmanneriget, mange århundreder siden, så var der en praksis. Der var en praksis, hvor rige mennesker, når de inviterede folk hjem hos sig selv for at bespise dem i forbindelse med iftar, så havde de svært ved at finde folk, der var fattige. Når det så endelig lykkedes dem at finde nogle fattige mennesker, som de kunne invitere hjem hos sig selv, så efter de havde spist, de her fattige brødre og søstre, når de havde spist, så, og de skulle på vej hjem igen, så ville de ikke få lov til at gå, før de modtog en hjælp fra denne rige person, som havde dem på besøg. Fordi der er så stor en belønning og velsignelse i at modtage gæster i forbindelse med iftar. Så det viser igen, at Ramadan ikke kun handler om, at jeg faster, og jeg skal have en udbytte af det her. Det handler også om at styrke det fællesskab, som vi alle sammen indgår i, og hjælpe dem, der har brug for en håndsrækning. Må Allah subhanahu wa ta'ala give os mulighed for at drage maksimal nytte af denne velsignede måned. Amin. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li sa'iril muslimin fastaghfiru innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله حمد الكاملين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Ærede brødre og søstre i islam. I disse første dage af Ramadan er der mange positive budskaber, der florerer mellem muslimer. Både i den fysiske verden og i den virtuelle verden, de sociale medier osv. Der bliver sendt en masse artikler om, hvorfor det er sundt at faste i Ramadan, og hvorfor det i hvert fald ikke er et problem, hvilke belønninger der ligger i den, og en masse forskellige tankevækkende artikler. Må Allah belønne alle dem, som sender den form for påmindelses tekster. En søster
er kommet med en vigtig opfordring. Jeg tror, det var i går, og den vil jeg gerne læse op, fordi den har en meget, meget vigtig, det har i rummet et vigtigt budskab, som vi alle kan drage fordel af. Hun skriver, må alle få en velsignet og fredelig Ramadan. Jeg har en lille opfordring til alle mine medfastende i denne hellige måned. Nogle dage har vi lavet rigtig meget mad, og desværre sker den største israf spild i denne måned. Vi ved alle, at der er mange sultne og tørstige børn ude i den store verden. Men vi kan gøre en forskel her i Danmark. Jeg tænker, om vi ikke alle kunne være opmærksomme på at give noget af vores overskydende mad fra gryden til vores naboer, som måske ikke har så meget at spise. Jeg ved, mange tænker, i Danmark er der ikke fattige, men dette er ikke korrekt. Rigtig mange mennesker har ikke så meget at spise til dagligt. Hvis du ikke kender nogen, så er jeg sikker på, at din vens ven kender nogen, som kunne være glad for noget mad. Vi har dage, hvor de fleste af os er inviteret ud til familiesammenkomster, og man har dårlig samvittighed over foregårs masser af retter, som står i køl, fordi man er inviteret flere dage i træk. Observer og følg dine naboer. Dem, som ikke har mad på bordet, synes det er pinligt at fortælle, man ikke har så meget at spise. Det ville vi også i denne situation. Men signalerne er til at aflæse. Man kan prøve at banke høfligt på og give noget mad og se, hvordan naboen reagerer. Jeg har hørt flere sige, at det er pinligt at banke på en etnisk danskers dør i tro om, at de vil blive sure. Men et smil på læben og mad på fadet kan bryde alle fordomme. Vi har ret mange flygtninge placeret landet rundt, og de har ikke så meget som os andre. Det samme gør sig gældende med tøj, for ret mange flygtninge har ikke ordentligt tøj. Husk, at i islam kommer ansvar over dine naboer lige efter din egen familie. Dette er blot en kærlig opfordring til alle. Må Allah velsigne os alle i dunya og akhira. Amin. Må Allah belønne søsteren for at komme med de her ord. Jeg vil i den forbindelse nævne, at tre organisationer her fra København, fra Nørrebro, er gået sammen. Danish Muslim Aid, vidner om islam på gadeplan, som ikke er så langt væk herfra, Masjid Nur, og så vores center, Dansk Islamisk Center. Vi er gået sammen om at lave en kampagne for, at man kan søge om Ramadan-kur, hvis man har brug for det, hvis man har brug for økonomien er stram og så videre, og har brug for den hjælp. Og der er foreløbig kommet lidt under 50 ansøgninger til denne kampagne. Vi har læst ansøgningerne igennem i går, og det er tankevækkende. Der er fattige mennesker i Danmark. Det troede vi ikke helt. Altså vi læser nogle statistikker, vi hører om det, vi læser om det i aviser osv. Men når man virkelig læser konkret, hvad folk fortæller, og de vedlægger deres alle mulige officielle papirer, der skal vise, der skal dokumentere, det er ikke engang noget, vi har bedt dem om at gøre, men jeg har sendt det for ligesom at være helt sikker på, at vi forstår deres situation. Der er fattigdom i Danmark. Folk, der lever til virkelig til grænsen, og der, hvor pengene ikke slår til. Hvor sådan en Ramadan-kurv åbenbart vil betyde meget for dem. Vi har fået både fra muslimer og ikke-muslimer. Og en af disse ikke-muslimer, der har sendt den her ansøgningsskema til os, han skriver følgende. Jeg er førtidspensionist og har to børn til samvær midt i ugen og hver anden weekend. Der er ikke meget at rute med. Det ville være fantastisk, om mine børn kan opleve dette, da det vil styrke dem yderligere i min opdragelse, at alle er lige, uanset køn, race eller religion. Jeg kan ikke give dem for meget, når der er betalt regninger og fyldt fryser, med håb om positivt svar. Der er også altså folk derude, som ved, at det er muslimer, der skal sende den her pakke til dem. Det er ikke selv muslimer, men de har også den rette intention i forhold til, de har også den indstilling, at muslimer, de kan også hjælpe os, der ikke har det godt i Danmark. Det er en lille mindre revolution, kære brødre. Vi som muslimer, vi har vendet os selv meget ofte. Vi har, de fleste af os har indvandrerbaggrund, ikke også? Vores forældre er fra, eller vi er selv er indvandrere osv., mange af os. Og vi har haft den her tanke om, at det her
velfærdssamfund, som det danske samfund er, selvfølgelig har mulighed for at hjælpe alle, ligesom de har hjulpet enten vores forældre dengang vi kom her, eller de kom her, eller de er os, som for nylig er kommet her i den her generation. Så vi har meget svært ved at forestille os, at der er fattige mennesker, men det er der. Og når vi opdager, at de er der, og det går op for os, at det er alvorligt, og for hver eneste person, vi kan gøre en forskel, så skal vi gøre den forskel. Så er det en pligt på os, på vores skuldre. Vi kan ikke sige, jamen vi er ligeglade med den fattigdom, der er i Danmark, og vi skal kun tænke på udlandet. Vi skal gøre begge dele. Vi skal heller ikke glemme udlandet. Der er også rigtig meget, meget mere forfærdelige forhold i udlandet, men vi kan ikke være blinde for de forhold, der gør sig gældende i vores eget samfund. Må Allah subhanahu wa ta'ala give os evnen og viljen til at hjælpe alle trængende mennesker, muslim som ikke muslim, familie eller fjerne medborgere. Amin. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار يا الله vi beder dig om at give det bedste af din velsignelse til vores elskede profet Muhammad sallallahu alaihi wasallam og hans familie og ledsagere. Vi beder dig Allah om at give os styrke og tålmodighed, så vi ikke bukker under de prøvelser vi bliver udsat for. Allah, vi beder dig om at hjælpe os med at huske dig i vores hverdag, og vi beder dig om at tilgive os vores fejl og mangler. Vi beder dig, Allah, om at du tilgiver os vores tåbeligheder og utilstrækkeligheder. Vi beder dig, Allah, om at give retledning både til ikke-muslimer og muslimer, der har misforstået islam. Amin. Alhamdulillahi rabbil alamin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون يا الله سنعون تنودي تنبام ياتي سنلي الله påbyder jer retfærdighed og godhed og at give til ens nærmeste, og han forbyder jeres skændige tanker, dårlige handlinger og overtrædelse. Han formaner jer for, at I må tænke jer om. Sadaqallahul azim wa aqimus salam.